Hej YouTube, i dag der vil jeg vise jer, hvordan I laver jeres egen 1.3.1 Minecraft server. Og jeg kan ikke vise jer, hvordan I åbner en port, men jeg kan sende et link ned i description, så I kan gå ind og læse om, hvordan man åbner den. Og vi skal ikke ind på Minecraft endnu. Først så går vi ind på Google, søg på Bukkit, så går vi ind på Bukkit Forms og Get Craft Bukkit. Så går vi herud, ny mappe, den kan I kalde hvad I vil, server for eksempel. Nej, det kan vi ikke, for jeg har den test, eller YouTube server, kalder jeg den bare, og så lægger jeg den derop. I kan jo selv bestemme, hvor I lægger den hen, men jeg plejer altid at lægge den herop. Ja, og så herinde, der kan I se, at I kan bruge den her. Og hvis I har 64 bit, så skal I 64 bit, der skal du, hvis du tager en længere ned, tror jeg. Nej, 64 bit, det gør lige meget, det er bare det samme. Så skal du trykke filer. Du kan selv bestemme her, hvor mange gigabyte RAM den skal være, men jeg kan ikke få det til at virke, så jeg prøver bare med 1 gigabyte. Gem som, og så tager du start, alle filer her, så .bat, sådan der. Så har vi lavet det vi skulle her, og så starter den der hedder start, og det er et tekstdokument, den sletter vi bare. Vi skal ikke bruge den til mere. Og craft, så downloader vi den her, der hedder Craft Bukkit Recommended Build. Der kommer også et link til den i description, og kommer også et link til den her hjemmeside i description, så I ikke behøver at gå ind på Google og gøre alt det jeg gør. Men vi venter lige på, at den her den bliver færdig med at downloade. Og der kommer også nogle flere tutorials til nogle forskellige plugins, hvordan man sætter group manager og alle mulige lort op. Essentials og sådan noget med cooldown og så videre. Men vi skal ikke åbne den her. Vi skal putte den her ind, og så skal vi trykke omdøb hernede, og så skal den hedde Craft Bukkit. Og så skal vi faktisk ikke bruge den til mere. Så nu trykker I start. Så kommer der sådan en her, og der kommer en masse errors, fordi den ikke kan finde filerne. Så nu er den ved at lave alle filerne her. Og den er i gang med at finde sådan noget der. Og tror bare, at vi lige lader den load, og imens så kan vi jo gå ind på Minecraft. Så går vi ind her. Så går du ind i, og så bare direct connection, altså du kan også, så hedder den bare localhost, eller din IP. Localhost. Se, det er en 1.3.1 server det her. Og ja, du kan installere en masse plugins på serveren og så videre, men det var sådan man satte en 1.3.1 server op. Og hvis du har nogle spørgsmål, eller hvis du har noget der ikke virker, så kan du bare kontakte mig på, eller skrive noget nede i en kommentar. Men hvis I vil se mere, så skal I også subscribe, og det var tak for denne gang. Farvel.